Kom nu! Jeg giver op nu! Hold kæft, det er det sjoveste, jeg nogensinde har set. Du kan ikke lade tælle det vinde over det, Rasmus. Så onde Rasmus, prøv onde Rasmus. Oliver, gå lige ind og hjælpe ham. Der er 2 inde i teltet. Oliver, ikke med dig. Ja, Oliver, du skal også med ind. Du har haft et våben med dig.